God eftermiddag, og tak fordi I er mødt op her til dagens sidste foredrag. Jeg hedder Iben og kommer fra Albatross Travel, og jeg skal fortælle lidt om vores flødkrydser på Rigen og på Donau. Vi har en halv time, så jeg går simpelthen bare i gang. Nu skal vi se, om teknikken den fungerer. Det gør den. Uh, som sagt, hvad er det, vi kan tilbyde her over uh, sommeren 2016? Vi starter vores flodkudstokter uh, allerede i begyndelsen af april, og så kører vi frem til slutningen af oktober. Og der kommer rigtig mange spændende ture på. Uh, det vi kan, det er, at vi har vores eget skib. Som I nok ved, så uh, udover at vi sælger vores rejser i Danmark, så sælger vi også rejser i Norge og i Finland og øh, med sådan fire ret store markeder, så har vi kunne gå ind og hyre vores eget skib. Det øh, gjorde vi for et par år siden, og den her sommer har vi sejlet for første gang med skibet, øh, og med stor succes. Vi har kun været på Donau, og i 2016 der kommer vi til at udvide vores øh, rejsereportoire, øh, også til at sejle med skibet på Rigen. Øh, vi kan så faktisk sejle helt ude fra Vest-Nordsøen, gennem Europas floder og helt ud til Sortehavet, hvis det var det, vi ville. Det gør vi også stort set, men i små portioner. Vi laver altså ikke hele turen. Øh, vi har en dansk cruise director med ombord på skibet. Er der nogen af jer, der har været på flodkrydser tidlig? tidligere? Nej? Men typisk så øh, Bureauerne så booker de jo nogle øh, kahytter, og så har man en mindre gruppe afsted, sted, og så rejser man med øh, andre rejsebyråer på det samme skib, forskellige nationaliteter. På det her skib, der, øh, og så har man en, øh, en cruise director, som kommer fra et eller andet, øh, andet land, som ikke er tilknyttet det bureau, man selv rejser med. Øh, det kan vi jo gøre, fordi <coughs> vi har vores eget skib, så vi har faktisk en dansk cruise director, som bor på skibet Thomas. Øh, som har sejlet hele den her sommer og fortsætter også den kommende sommer. Og han sørger simpelthen for, at den kvalitet, som vi gerne vil give jer, den holder hele vejen igennem. Så det er ligesom hans opgave at få det hele til at, at køre øh, eller flyde, sejle. Øh, og han er på skibet non stort set i de måneder vi sejler. Så har vi for jeres vedkommende jo, danske rejseleder med, og alt afhængig af, hvor mange gæster vi har fra Danmark, øh, så kommer vi til at have en rejseleder, der, der tager hånd om ca. 35 gæster. Der vil være afgange, hvor vi har flere nationaliteter, altså Norge, og Finske, men ellers så er planen, at så vidt det er muligt, højst to nationaliteter om ombord, og det vil blive danske og finske, der rejser på samme afgange, ikke på alle afgange, og så vil der være nogle enkelte ture, hvor man også møder Albatros-rejsende fra Norge og Sverige. Det her med, at vi har vores eget skib, det kan I se her, Serenade 1, det er jo øh, interessant, fordi vi stort set kan bestemme alt ombord på det skib. Vi har nogle dygtige producenter, der har lavet vores rejser, og de har altså haft fingrene helt nede i bolledejen de har siddet og fundet ud af, hvad er det, vi gerne vil se? Hvad er det for nogle ruter, vi skal på? Skal vi gøre det lidt anderledes, end man typisk ser, når man sejler på Rigen og på Donau? Skal vi læne os op af de andre byråer? Hvad er det, vi kender om vores kunder? Hvad er det, de gerne vil se? Serenade, det er et firestjernet skib. Der er 68 hytter. En del af gehytterne, nogle af gehytterne, bliver jo til, til Thomas og til rejselederne, og så øh, resten til gæsterne. Så typisk vi vil være omkring 130-134, øh, når hele skibet er solgt ud. Men det er et stort, fint skib. 68 gehytter, som alle er med udvendig kahyt. Det vil sige, at alle gehytter har altså vindue ud med udsigt. Her kan I se en skibsplan over kahytterne. Når man køber en rejse, så vil man typisk købe øh, uden tillæg, så får man den her øh, kategori, der hedder B dæk. Så kan man øh, købe sig op og komme på Mozart eller Chopin. Forskellen den skal jeg vise jer med et øjeblik, når vi lige øh, når jeg viser jer billederne øh, fra skibet. Restauranten den ligger øh, også her. Vi har en stor restaurant kommer i også til at se. Og her der har vi en øh, panorama med en bar, hvor man kan sidde og hygge sig. Og så har vi det øverste dæk her, som er øh, soldækket, hvor man kan sidde uden og vejret det er er godt. Men de her to kategorier Mozart og Chopin, der betaler man i tillæg, og så bliver man altså opgraderet til en øh, en højere kategori. Her har vi en kahyt på Beethoven dæk, og alle kahytter er ens. Størrelsen er den samme, uanset om man bor på den ene eller den anden, øh, det ene eller andet dæk. Det, der er med Beethoven, det er, at man har vinduerne her. Og oh, undskyld, sådan der, skal vi se. Det er med vinduer. Når vi kommer en kategori højere op, så kan I se, så har vi med fra gulv til loft. På, øh, både på Mozart og Chopin, der er det franske altaner. Altså man kan åbne vinduerne, og man kan sidde inde i sin kahyt og få noget vind og solen ind, men man kan altså ikke træde ud på øh, en altan. Det kan man, hvis man booker her. Der ligger to kahytter, øh, som er sådan nogle suites. Samme størrelse, samme indretning, men der har man altså en lille terrasse med og der må jeg sige at øh, den ende af skibet hvor de her kahytter ligger, der ligger der også en motor. Så der kan godt være en lille smule motorstøj. Nu har vi selv rejst øh, med skibet og jeg vil sige at man hører intet. Men lige i de kahytter her, der kan der godt være en meget hyggelig, kan man vel godt sige, lyd af en skibsmotor. Men ikke larm, men lidt lyd. Kan den det kan den overdøve. nej, det er ikke sikkert. Kahylerne er som sagt 16 kvadratmeter, og øh, store, rummelige og indbyder faktisk også til, at man under sejladsen kan trække sig tilbage, og bare har lyst til at hygge sig i sin kahyt. Sidde og kigge ud af vinduet, læse en bog, spille kort, eller hvad man nu har, har lyst til. Der er masser af skabsplads. Det, der sker, når man kommer på skibet, man pakker sin kuffert ud lige med det samme, får alt hængt ind i skabet, puttet sokkerne ned i skufferne, skoene, under sengen sammen med kufferten. Så har man faktisk en, en fin og ryddelig øh, kahyt, hvor der ikke står kufferter, og, øh, der ligesom er i vejen. Og lidt flere billeder, og her kan I så se med, øh, med balkongen bag til, hvis man skal have en suite. Men vigtigt at I er klar over, at indretningen og størrelsen på kahytten er den samme øh, som de øvrige kahytter. Og her har vi balkongen, hvor man så kan sidde og og have lidt øh, privat øh, på sin egen balkon, der er så lige kun en nabo. Store badeværelser, og meget atypisk øh, for øvrige skibe, at på det her skib, der er der faktisk både et badekar og en bruser. Det er måske dejligt, at man under sig lasten også kan lave sig et karbad, og bare ligge og slappe af. Grunden til, at det er bygget på den her måde, det er, at oprindeligt, så vidt jeg er blevet informeret, er skibet bygget, til øh, japanske kunder, og de har altså ønsket, at man både kunne bruge sig og gå i badekar. Men store, rumlige øh, badefaciliteter til alle kahytter. Så er vi nået til øh, nogle af de faciliteter, der, er, der bor på skibet. Der er jo mad, alle måltider inkluderet, for det øjeblik, man tjekker ind på skibet, til man tjekker ud, når rejsen den er slut. <clears throat> alle måltider de foregår i den her øh, hyggelige restaurant, med store vinduer om dagen, så kommer der jo masser af lys ind, og mens man spiser, så kan man nyde sig lasen. Om aftenen, typisk, vil vi måske ligge øh, til kaj et sted, øh, jamen, så kan man sidde og kigge ud på øh, øh, byens lys, og der kan være andre aftener, hvor man sejler, jamen så kan man ikke rigtig se, enten det lys, der er i, øh, i land. Men meget fin restaurant. Og her er der så lidt liv, det er faktisk fra den tur, jeg selv var på, øh, og det er her, gæsterne sidder, og det der normalt er, at når man er på et krydstogt, på sådan et flodkrydstogt, så får man tildelt et bord, og så sidder man der ved alle måltider. Det gør vi ikke. Vi har free seating. Vi har valgt, at til morgenmad og til frokost, der laver buffet, der er måltiderne inden for et vist tidsrum fra morgen, for eksempel fra syv til ni, så bestemmer I selv, hvornår I kommer og spiser. Der er buffet, I sætter jer, hvor I har lyst til. Om aftenen vil der så blive serveret en øh, 3, 4, 5, og på galeaftenen for eksempel syv retters mad, og det er super, super lækkert mad. Men aften det er altså set menu, øh, man kan vælge fra menukortet, øh, har man nogle allergier, har man nogle ting, man helst vil undgå, jamen så behøver man ikke at spise fisk, så kan man tage en, en steak i stedet for, Øh, og de er meget, øh, I behøver ikke at nævne for albatros, i har, I for eksempel har en allergi, fordi kokken øh, kan sagtens finde ud af at lave det, øh, når I fortæller det om bord. Så det er fint. Lidt øh, madbilleder. Kokken han står om morgenen og sørger for, at der bliver lavet æg, som øh, man nu ønsker det. Og det er friske råvarer, det er friske salater. Det er friske fisk, det er de provianterer, når de er i land, og det er super, super god mad. Det er, jeg vil også sige, det er sådan fire stjernes menu. Det er ikke overvældende store måltider, så man føler ikke, at man, man bliver overmæt. Man får bare en dejlig smagsoplevelse, og der er mange gange på krydstogter, hvor, hvor det for eksempel står i programmet, at maden er husmandskost så kan det måske være lidt tungt, og det er lidt, øh, lidt dagligdagsagtigt, og det vil jeg våge at påstå, at det er der ikke ombord på det her skib. Det er virkelig, virkelig god mad, som de laver og som de serverer. Om aftenen, I vælger selv, hvor I sidder, man har mulighed for at møde nye rejsebekendtskaber, og det kan også være, at man bliver rigtig glad for øh, et nyt øh, rejse, Øh, par, man har mødt, øh, og så ender med at spise sammen med dem hver aften, og det er også i orden. Det er lidt op til øh, til jer selv. Vine. Øh, der er jo ikke drikkevarer inkluderet. Der er en afgang, som jeg kommer ind på lidt senere, øh, når vi når frem til, øh, hvad det koster. Øh, vine og drikkevarer er ikke inkluderet, men man kan købe en drikkepakke ombord. Man kan vælge bare at købe det, man har lyst til at drikke den dag, får det er sat på regningen, og så betal når krydset det er overstået. Men man kan også vælge at købe en drikkepakke, som øh, er husets vine der er fadøl, der er alkoholfri øl, og så er der sodavand og juice. Og sådan en pakke koster lige nu i hvert fald, øh, øh, nu skal jeg lige tænke mig om, 122 øre per person. Og man skal købe to personer, hvis man er to i en kahyt. Der sidder et ung par og skåler ind i baren. Det er mig og min mand. Øh, der er en rigtig hyggelig bar inde i loungen, hvor man kan gå ind både før og efter middagen, øh, og man kan få dejlig kaffe for, øh, for en speciel kaffemaskine, og ellers så kan man købe cocktails og vine og champagne, og hvad man nu ellers gerne vil have under sin, øh, sin rejse. Og her er loungen. og øh, Da vi var i stedet, det var i april måned, og, øh, det var måske ikke det varmeste, der men øh, vi kunne ikke sidde ude på soldækket, men vi sad mange timer her, når vi sejlede ind i, øh, i den her panorama-lounge og bare kiggede ud på, øh, på det smukke landskab. Det er også herinde, der bliver holdt foredrag, for eksempel. Og her er rejselederne, de samler jer når der skal gives informationer, når der sker nogle aktiviteter ombord på skibet, og dem er der altså rigtig mange af. Og det er jo også noget af det, der er det positive ved, at vi selv kan få lov til at arrangere, det er, at det der sker på skibet, det er noget, vi bestemmer. Der er et bibliotek hvor øh, man kan sidde og spille kort, eller man kan læse en bog, man kan lukke nogle døre, så man ligesom har lidt ro omkring sig. Og det her herinde, hvis I har noget iPad eller en øh, telefon med, at man kan få noget wifi. Øh, det er altså kun lige omkring biblioteksområdet, og lidt ude i receptionen, at der er wifi. Wifi er i øjeblikket, koster det altså penge, men jeg tror, det er noget, de arbejder lidt på, at det muligvis er noget, der skal inkluderes Øh, så man har adgang til fri wifi. Men øh, lige nu, der betaler man for det. Der er gratis te, kaffe, øh, kakao og vand ombord på skibet hele dagen lang. Der er sådan en lille kaffestation her, og det kan man enten tage med ind i kahytten, hvor der i øvrigt også er en lille øh, kedel, hvor man selv kan lave noget kaffe, men ellers så henter man det ude i receptionen, tager det med ind i kahytten, øh, eller ind i øh, panoramastuen og sidder der øh, under Sejlads og soldækket. Fantastisk, når vejret er til det. Og øh, kommer man afsted sådan lidt i ydermånederne, hvor det muligvis ikke er den, øh, den varmeste periode, jamen så kan man jo tage et tæppe med nede fra kahytten, og så bare pakke sig ind og kaste på en solseng, og alligevel bare ligge og nyde sig i læsen. For dem, der synes, at der er for meget mad og drikke undervejs, så er der altså også mulighed for et fitness, at komme ind og lave noget fitness. Jeg tror faktisk ikke, at det her rum det er blevet benyttet overhovedet af nogen. Men nu ved I, det er der. Så tag tenniskoen med. Og der er en sauna, og jeg ved heller ikke, om der er nogen, der har benyttet den, men der er faktisk mulighed for, at man, hvis man har været ude en kold dag, kan komme i en varm sauna. Og her er receptionsområdet. Der er jo personale ombord på skibet, som ikke er noget personale, som er hyret af rædderiet, og øh, som er fast ombord. Så de er også altid behjælpelige, hvis der er nogle øh, ting, der skal fixes og ordnes undervejs. Men ellers så er det altså vores egen øh, Thomas, cruise director, der står for de ting, hvis I har nogle øh, ting, øh, I skal have fixet undervejs. Som I kan se her... Øh, det er meget let at komme i land. Øh, nogle gange så ligger skibene, hov, så ligger skibene uden på hinanden, øh, og så øh, her kommer, kommer man ud og ind. Og der øh, skal man så igen med et andet skib. Der, I vil også opleve andre skibe, når de ligger uden på vores skib, jamen, så kommer de igen vores reception. Men der er altså ikke så noget med, at man, det er svært at komme op og ned. Øh, et krav, når man sejler på sådan et skib her, det er, at man er mobil ved egen hjælp, øh, for man kan, ikke have, man kan ikke have kørestol og sådan noget med. Det er simpelthen øh, søfartssikkerhedsmæssige årsager. Og her har vi crewet. der er jo en kaptajn, og der er en hotelmanager, og der er en øh, matrædige, ham der størrer for, at øh, alt fungerer i restauranten, og så er der en masse skønne unge mennesker, som sørger for, at vores hylder og rene, som øh, sørger for, at vi får serveret det mad, vi skal spise, som øh, står i barn og i det hele taget sørger for, at eftermiddagskaffen bliver serveret, og øh, vi har tidlig morgensnacks. For dem, der står meget tidligt op, så bliver der serveret lidt morgensnacks. Så der er hele tiden en masse skønne øh, mennesker i gang, der sørger for, at det hele det bare glider Øh, som det skal. Som noget nyt i år sejler vi med Serenade på Rhinen. Øh, Donau har vi jo sejlet øh, hele sommeren og øh, ja, også øh, de sidste 6 måneder og det er gået rigtig, rigtig godt. Øh, vi prøver noget nyt i år. Vi tager Rhinen med og øh, vi sejlede jo lidt på Rhinen her i 2015 over sommeren øh, på et andet skib, hvor vi havde mindre grupper afsted. Og øh, det er super fantastisk. Vi starter allerede i april måned med de første ture, for det er her, hvor tulipanerne de blomstrer i Holland. Og det her det er altså en, øh, en tur, hvor vi har to afgange, den 2.4. og den 9.4., hvor vi kommer igennem Holland og Belgien. Og øh, det er blandt andet her, hvor vi skal ud og se tulipanerne, de blomstrer, og vi øh, skal ud og besøge de her. Øh, fine vindmøller, som det er her i, hov, oh, det er teknik det her, her, Kinderjik, tror jeg det hedder, det er her, øh, de 19 øh, UNESCO-fredede vindmøller, øh, de står, og dem skal vi besøge. Ja, Rinen, nu, øh, altså vi sejler jo her på Rinen og Mosel, hov, oh, det går rigtig godt. Rigen her, der og hvad de andre floder hedder. Altså, Mosel sejler vi på, og så ligger der jo nok nogle andre floder hernede. Hvad siger du? Det skal nok passe. Jeg skal ikke høres i floder i dag. <laughs> Men her har vi altså mulighed for en, en tur, den varer 8 dage. Øh, inkluderet i den her tur der har vi byvandring og kanalrundfarten i Amsterdam, som I kan se her, og så har vi byvandringerne i byerne Anverpen, Gent og Midtelsborg. Og Anverpen det er jo blandt andet den by man kalder diamantverpen. Det er jo der hvor man laver diamantslipningerne. Øh, Gent er også en gammel UNESCO-fredet by, hvor man skal ind og gå ind i den gamle bykerne, og de er inkluderet i turen. Her er lidt stemningsbilleder med tulipanerne fra Amsterdam. Og her har vi en af de flotte møller, som vi skal ud og besøge. På den her tur, der kan man også købe en udflugtspakke. Og der er lidt forskellige udflugter inkluderet. Det vi har gjort på Rigen, det er, at vi kommer til at bruge rigtig meget lokaltransport. Sporvogne. Øh, blandt andet, øh, og enkelte steder har vi busser sat ind, og ellers, hvis det er tæt, vi ligger til tæt på byen, jamen så kommer vi til at gå rundt, øh, gå ind til byen og gå rundt. Der er altså rigtig mange af turene, hvor man skal have nogle gode gåsko på, fordi det er bare en fantastisk måde at opleve byerne på. Prisen for Beethoven-dæk, og så er der de her forskellige tillæg, når man skal på Mozart- og Chopin-dækket, og så er der et tillæg for udflugtspakken, som man kan købe til. Man kan desværre ikke købe udflugterne enkelvis. Der er mange, eller der er en del, der faktisk vælger ikke at købe udflugtspakken også, og så selv øh, tager ud på egen hånd. Så har vi Rigen, og det er en uge, ja, otte dage. Og her der flyver vi øh, til og fra Amsterdam. Nu har vi Rigen og Mosel, hvor man øh, har to muligheder. Den ene, hvor man sejler fra Amsterdam til Basel, som I kan se her. Og der kommer vi altså igennem fire lande. Det er Holland, Tyskland og øh, Frankrig. Og så slutter vi nede ved Basel i Schweiz for at flyve hjem fra Zürich. Og øh, den her tur øh, kommer vi blandt andet til Køln. Her har vi Køln og Dom. Vi har lagt nogen der er jo nogle industrielle byer lagt ind i programmet. Det er en svært at undgå. Byerne blev bombet under 2. verdenskrig, og ikke ret mange af byerne er, står tilbage, som de stod før krigen. Køln er Køln og Dome en af de bygningsværker, som aldrig blev ødelagt. Og derfor valgte man faktisk efter krigen at bibeholde Køln som by, i stedet for at flytte et andet sted hen netop fordi, at domkirken, den øh, mirakuløst kan man måske sige, aldrig blev ødelagt. Men ellers så er meget af byen jo nybygget efter krigen. Og her er vi så kommet til Strasbourg, hvor man øh, kommer ned i den gamle bydel. Strasbourg det er jo kendt for øh, Europaparlamentet og øh, Menneskerettighedskommissionen osv., men der er altså også en, en hyggelig gammel bykerne, som øh, vi skal besøge. Den modsatte vej har vi også en tur, hvor man flyver til Zürich, og så sejler man fra Basel. På turen fra Amsterdam til Basel, der får vi ikke rigtig noget tid i Basel. Det er ankommer morgenen, og lidt afhængigt af hvornår flytiden er hjem, så er det direkte til øh, lufthavnen. Her der får man her både Basel og øh, Amsterdam med, øh, fordi vi starter flyver til Schweiz, og så sejler vi til Basel, og så har man altså mulighed for at komme på en bytur i Basel. Så udover det så ligner den her tur jo meget den forrige tur, øh, hvor vi sejler den modsatte vej. Der er lidt byer der er skiftet ud. Blandt andet så har vi jo fået, øh, jeg på her? har vi fået de her byer med øh, Ryddesheim og Meins med på den anden men Oberwässel. Og i de tre byer her, der har vi på den her rute har vi lagt en aktiv pakke ind. Uh, alle udflugterne på de her to ture, uh, Basel, Amsterdam, Amsterdam, Basel, er inkluderet undtagen på de her to afgange, hvor vi har den her aktivpakke. Og aktivpakken, der skal I ud og cykle, og I skal ud at vandre. Og det er altså lidt længere ture, jeg kan lige uh, vise jer her kommer den her. Altså Mainz for eksempel, der cykler vi fra Mainz til Rydesheim. Har man ikke parken, så sejler man øh, den strækning. Men her, der kan man altså vælge at tage med ud og cykle ca. 35 km. I Rydesheim, øh, der og Obervessel, jamen der kommer man så ud og vandre, øh, hvad står der her, 4 og 8 km. Det er ikke strapasserende vandreture, men det kræver alligevel, at... Øh, at man er god til bens og synes, at det er sjovt og hyggeligt og ikke for anstrengende og både at cykle og gå. Men øh, en fin øh, aktivitetspakke, hvis man altså vil have lidt ud over det sædvanlige. Aktivitetspakken vil på nogle af dagene ligge samme tid, som resten af gruppen har en god tur ind i byen for eksempel. Så vil aktivitetsgruppen tage afsted, mens den anden del af gruppen har øh, det normale program. Og her har vi udsigten fra vinmarkerne i Rydesheim, og hele det her distrikt er jo øh, kendt netop for, øh, for vinmarkerne. Og her er vi kommet til Mainz, og der har jeg taget det her billede med, fordi det er jo en dansk herre, der har opført rådhuset i, øh, i Mainz, og det er Arne Jacobsen sammen med en tysk kollega, der hedder Otto Weidling. Og øh, rådhuset det er bygget i 70'erne, øh, og blev desværre ikke noget ikke at blive færdig inden øh, Arne Jacobsen han døde i en men alle hans møbler blev også øh, efterfølgende fyldt ind i øh, altså møbleret hele rådhuset med hans møbler, så der er så altså lidt dansk islet på, på den del af turen her. Udflugtspakken her har i priserne og udflygtspakken øh, den koster så 598 kroner og den øh, bukker i kan man booke hjemmefra. Så er vi kommet til Donau, og øh, der har vi to ture på programmet lige nu. Og den her, det er jo den klassiske Donau. 8 dage, hvor øh, vi flyver ind til Wien, og så sejler vi igennem tre lande, Slovakiet, Østrig og øh, Ungarn, og så får vi jo de fantastiske byer, Budapest, Bratislava og Wien med i pakken. Vin er inkluderet her. De øvrige udflugter, dem skal man købe i en pakke. Det var den her tur, jeg var på, og super fantastisk. Elsker byerne. Meget forskelligt vin og Bratislava og Budapest, og de små landsbyer, man kommer ud til. unesco fredede landskaber, vi sejler blandt andet på Vahav, gennem Vahavdalen, som er 30 kilometer naturområde, som er fredet og står på UNESCO's øh, øh, listen. Og her har vi et, et lille stemningsbillede fra Wien. Det er øh, Heltepladsen, som øh, man ser på en øh, gåtur rundt i Wien. Og her har vi Budapest, fantastiske by, den mest guddommelige indsejling, man overhovedet kan forestille sig. Budapest med Pesh på den ene side, vi har jo Pesh herover, og vi har Buddha, og vi besøger selvfølgelig begge bydele, både på busture, men også på gåture, og vi kommer ud og kører med sporvogn og med metro. Der er øh, øh, nogle afgange allerede lagt op her i juni og august. Jeg ved, at der kommer en i september allerede, og så er der i oktober igen. Og så har vi en deluxe udgave. Og deluxe udgaven betyder bare, at drikkevarerne er inkluderet på skibet, så får man altså den her drikkepakke med, med husets vin og fadøl og sodavand og, og juice. Udflugsparken kan man købe til til 11.98. Det luksparken koster også lidt ekstra, når man får drikkevarerne med, men øh, så skal I ikke selv tænke på det undervejs, så er det hele altså booket og arrangeret af os. Som noget nyt, vi har lavet i år, der har vi lagt øh, en øh, udflugt ind ud til Pusdagen, og det har vi gjort, øh, fordi det er simpelthen det, gæsterne har spurgt efter i år. Hvordan kan det være, at når vi nu er her, hvorfor skal vi ikke ud og se den her berømte ungarske slette og de her hesteshows? Og det har vi så valgt i år, at øh, det lægger vi ind som en del af pakken, øh, og det er jo interessant, vi har jo lige haft det på, og gæsterne var meget begejstrede, Øhm, for at komme ud og se det her show. Men ellers så er der øh, gåture og busture øh, en del af pakken. Den er otte dage, den her. Lige nu der har vi vores sidste tur afsted, og det er netop den her tur fra Europas Hjerte til Donors Delta. Det er en 15-dages tur, øh, hvor vi får det samme som i 8 dages turen plus meget mere. Der besøger vi jo syv lande. Øh, og når man så tænker, okay, hvis vi skal sejle hele vejen, her sejler vi, vi flyver ind til Budapest, og så sejler man hele vejen ud mod Sortehavet, så ser vi jo det hele igen, når vi sejler tilbage. Ikke nødvendigvis, fordi vi har jo planlagt vores rute sådan, at den ene vej sejler man om dagen, den anden vej kan man så sejle om natten. Så øh, det er lidt forskelligt, om vi sejler dag eller nat, øh, men det giver jo masser af mening, at når man har sejlet ruten en gang, så behøver man måske ikke at sejle den igen øh, om dagen, men så kan vi, øh, har vi tilpasset det, så vi sejler om natten. Der er udflugterne i Budapest og Wien inkluderet. Vi starter i Budapest, og vi slutter i Wien på den her tur, og der er de her øh, busture og vandreture i byerne er inkluderet, men udover det, så skal man købe udflugtspakken. Et stemningsbillede, det her fra øh, det, man kalder jernporten, det var jo, jo tidligere et meget svært sted at sejle igennem. Nu er der jo sluser, vi kommer igennem rigtig mange sluser. På 8 dages turen der mener jeg, at vi var igennem øh, fire rigtig store sluser. Det er jo også noget, vi synes er sjovt at, at være med til at stå og holde øje med, hvordan det her det foregår. Øh, men vi kommer altså igennem den her øh, jernporten, og så har jeg taget et billede med fra Bukarest i uh, Rumænien, og det her det er Europas største bygning. Det er, I har måske været der, det er Ceausescus uh, parlamentsbygning, uh, og den har en masse, den største og den anden største, den, st den anden uh, største i verden, kun Pentagon, der er større, og den tungeste bygning, jeg ved ikke, hvordan man har regnet det ud. Men, uh, og den har sikkert også uh, en af de lidt uh, af de mere slemme historier. Men øh, her kommer man jo ned og oplever en historie, som vi jo alle sammen har oplevet for ikke mange, mange år tilbage. I får jo masser af gammel historie, men der er også en masse ny historie, og der er vores er altså super dygtige til at fortælle alle de her spændende historier om de steder, I kommer på besøg. Men vi kommer altså til Kroatien og Serbien og Bulgarien og Rumænien og Ungarn og Østrig, og vi får besøgt rigtig mange lande. Den her afgang, som står her, den er faktisk allerede udsolgt, har jeg lige fået at vide ude ved Sine, som producerer den her tur. Og der er vi at blive lagt afgang op i august, og så vidt jeg forstod, også i september. Der kommer mange flere ture. Og hvis I ikke allerede har meldt jer på nyhedsbrevet, så er det en god idé måske at gøre det, fordi de nye ture kommer på. Og det vi gør, det er, at vi kommer også til at sejle Serenade fra Rigen ind på Donau. Det er der ikke ret mange, der gør. Så der sejler man altså en del af Tyskland eller Frankrig, eller hvordan det nu kommer til at foregå, og så ind over Donau og tilbage igen. Der bliver mulighed for, at man faktisk kan købe en rindtur, og så kan man købe en donautur, og så får man sådan en langtidsferie, hvor man kommer igennem rigtig mange lande. Men det er altså stadigvæk lige på tegnebrættet, så det er noget, der kommer i vores nyhedsbreve her i løbet af efteråret. Så hold øje med det, hvis I er interesseret i at komme ud på en, et krydstogt, som ikke er sejlet tidligere. Så starter vi der øh, her i løbet af sommeren. Yes! Jeg vil sige øh, tak fordi I kom og brugte den her øh, sidste halve time af, af eftermiddagen. Og øh, håber I blev en lille smule inspireret. Har I nogle spørgsmål, så siger I bare til, at I komme op til mig eller gå ud til mine kollegaer, øh, der står ude ved standen der 30, 31 og 33. Øh, og tusind tak for i dag, og fortsat god eftermiddag.